Ørsted fra SF med Halima Oğuz. Et stort klap. Kære alle, i dag er vi samlet for at demonstrere og råbe op om den massakre, der er ved at blive begået på mod kurder i Syrien. Jeg står ikke her i dag kun som en politiker, der er medlem af Folketinget. Jeg står også som en person med kurdisk baggrund og er dybt berørt af den tragedie, der finder sted i dag. Fordi det er hovedsageligt civile og børn, der bliver ofret i det blodbad, Erdogan har lagt op til. Det er med andre ord at sige, at vi står over for en humanitær katastrofe. Det skal det ikke stiltiende være vidne til. Vi skal sætte alle sejl ind for, at denne katastrofe ikke finder sted. Kurderne skal vide, at de ikke er alene, og at der stadig er en moral i verden. Yeah.
Demokrati i mange årtier. Jeg må indrømme, at det ikke er første gang, jeg har tænkt, at situationen virkede håbløs. Så meget desto mere imponerende og inspirerende har det været at se kurderne igen og igen og igen kæmpe videre. Og det mest inspirerende, det smukkeste og det mest utrolige ved denne kamp er, at man midt i det blodige og mørke kaos af vold og undertrykkelse gik i gang med at skabe et radikalt anderledes samfund i Rojava. Et samfund bygget på principper om ligestilling, om bæredygtighed og om lokal demokrati, det der også bliver kaldt demokratisk konføderalisme. Et samfund, hvor man skabte kooperative fælles måder at producere på og at dyrke jorden på. Og et samfund, hvor alle de nationale, etniske og religiøse grupper i området blev inddraget i den demokratiske proces. Et samfund, hvor kvinder og mænd både kunne og skulle varetage alle de samme opgaver. Behøste valat emherin merdino Eger hun mayin vanekes emmeşin Bese koleti serfiraz her beji Her nefes her nefes devrudem yavaya Valat çavlare bende var emeye Her nefes her nefes devrudem yavaya Valat çavlare bende var emeye Keçin u civan hem duhazın kabat Mecani civan danire kavelat Keçin u civan hem duhazın kabat Mecani civan danire kavelat Dilimeş pola kırçı bu nehesin Bu ala rengi kuş verin emmeşin Her nefes her nefes devrudem yavaya Valat çavları bende var emeye Her nefes her nefes devrudem yavaya Valat çavları bende var emeye forløb, hvor den danske stat viste, at den var villig til at svigte kurderne for egen vindings skyld. I 2016 vedtog det danske Folketing en lov, der gjorde det forbudt at rejse til Syrien for at deltage i borgerkrigen. Selvom argumentet for loven var at forbyde danskere at hjælpe islamisk stat, så er loven udelukkende blevet brugt til at straffe og fængsle unge mennesker, der rejste til Syrien for at kæmpe imod islamisk stat sammen med de kurdiske styrker. Endnu en gang svigtede den danske stat. Vi kan heller ikke sætte vores lid til EU. EU har allerede betalt Erdogan 45 milliarder kroner for at holde flygtninge ude af Europa, på trods af, at EU udmærket ved, at disse flygtninge behandles grufuldt af Tyrkiet. Erdogan er da heller ikke sent til netop at true med at åbne for, at disse flygtninge rejser til Europa, hvis EU lægger pres på Tyrkiet. Men når vi ikke kan stole på staterne i Vesten og på de internationale organisationer, hvad kan vi så gøre? Jeg tror, vi er nødt til at se os omkring og se på hinanden. Se, hvilke kræfter vi selv har, og hvad vi kan gøre sammen og hver især der, hvor vi er. Undersøg, om din arbejdsplads har samarbejder med tyrkiske virksomheder. Og hvis den har, så pres på for at sætte dem på standby. Om nødvendigt, gå i strække. Se dig omkring i dit lokalsamfund. Er der virksomheder, som handler med Tyrkiet eller med tyrkiske virksomheder? Så boykot dem, blokér dem, stil jer foran med flyers og forklar andre, hvorfor de skal
skal boykotte tyrkiske virksomheder. Måske er det endda muligt for nogen af os selv at tage til Rojava, at blive fredsvagter, at vise Tyrkiet, at for hver gang de myrder en, så kommer der 10 nye og slutter sig til.